Yes. Godt. Ja. Super. Rigtig. Så ved om at ride kontragaloppen lidt. Skifter op. Bare ind over midten og holder kontraen rundt. Det at holde ham løs. Galopkvaliteten bibeholdes. Ja. Ja, det er godt. Ganachen der, sådan. Ja. Holder ham. Ja. Hold i galop. Yes. Yes. Godt. God der. Læg en overgang til skridt ind. Ja. Godt. Højre galop. Ja. Blød hånd. Ja. Der. Der. Skub her i galoppen, kom. Ja, bare lidt skub og spring, kom. Yes, yes. Sådan. Sådan. Der ligger han fint for dig der. Ja, meget fint. Ja, bare hold den der. Ja, lige præcis. Det er lidt udvendigt også. Hovedet mister rytmen i galoppen. Fantastisk. Ja, godt. Ind over midten og rundt. Ja. Yes. Godt. Ja, lige nok. Sørg for, at den hænger sammen i kontraen. Ja. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Holder galoppen, holder galoppen. Yes. Helt præcis. Så også du løs ganache der til venstre. Ja. Godt. Godt. God galop. God galop. Ja, rigtigt. Og en skridtovergang. Fat i. Ja. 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 Godt. Få lige kontra. Få lige en gang der. Det bliver lidt løsere i venstre skulder ind. Stiver sig lidt imod der imod overgang. Ja. Det er lige nok. Det bliver stampet. Løb. Sådan. Det var noget bedre. Ja, godt. Rigtig. Ind over midten, og så lige lave et par skridtbyrder for mig en gang. Godt. Ja. Ja, skulder på plads, stille og roligt ind. Ja. Ja, det var god. Ja, og lige ved at starte lidt forsigtigt. Ja, fik reddet hans sko, ikke? Du bare lige hans godt her på dig, hvad var det? Ja. Ja. Yes. Yes. Godt. En mere tværs. Rigtig. Ja. Yes. Godt. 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 Så kommer her skulderen godt til den side, du skal vende. Får ham ind og med. Ja. Ind og med. Udvendt. Ja, bliver til den side en gang mere. Lidt mere ned og sidde højre sædeben. Du selv er med rundt. Fantastisk. Der. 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 Godt. Der var den. Super. Ja, lad os travle ind. Ja. Ja. Endelig det der hold ham løs i overlinjen, løs i ganachen. Ja. Sådan. Bliver siddende op. Ja. Så lige lidt op i løsgjorden. Små impulser i at sende lidt også.
Ja. Uden at skal gå i hånd for dig. Sidder op ham, ja. Godt. Rik. Ind og på fat. Ja. Læber, ja. Læber en lille smule. Ja, det er godt korrigeret. Det er den rigtige måde, du ved, at du bliver bare ved stille og roligt. Ja. Sådan. Sådan. Rigtig solid. Hæpper lidt med stemmen, hjælper lidt. Små impulser. Yes. Godt. Godt. Skifte lige volden en gang. Der er traven bedre. Ja, ikke? Dertil, der må du altså lige være tilfreds, så han slapper af og spænder af i ryggen der for dig. Er der? Ja. Har ham med i vendingen. Ærligheden i vendingen. Ja. Der. Der har du traven. Der har du traven. Sådan. Ja, der finder slipper. Der skal videre arbejde for dig. Yes. Fantastisk. Godt. Ja. Få sådan en trappesæde fra hjørnet af til midterlinjen. Fortsæt videre frem af midten i væresædet. Og venstre volde op på dyret. Og trappesædet igen på samme måde. Prøv lige at køre det et par gange. Hvor du får det til at flyde. Får et flow i det der, ja. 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 Og udnyttelse af hjørnet. Flot. Sådan. Sådan. Ind i væresædet. Frem efter. Yes. Ja. Og højre vold. Ja. Se. Skulderen til sammen her til højre så. Ja. Lære dig selv. Ja. Lidt bedre på plads i den højre skulder der. Du kan godt være lidt bedre inde, ja. Ja. Selv kom lidt bedre ned højre sædeben. Du kan godt give sig mere ind i den højre skulder også i deres. Ikke mere overtrædning. Og med bøjning i kroppen. Ja. Godt. Yes. Frem efter. Ja. En gang mere til højre. Der lå han bedre i væresæden. Ja. Udnyttelse af hjørnet der. Skuldrene er med. Yes. Der. Der. Holder det sug. Ja. Ja, rigtigt. Så bare lav trappesæde hele vejen skråt igennem. Ja. Sådan. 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 Hele vejen. Yes. Godt. Og det samme til venstre en gang. Trappesædet hele vejen skråt igennem. Ja. Her på. Giv i hånd. Skulderen ind. Ja. Runding der om indvendig skænklen. Ja. Der, ja. Holde den bøjning. Der, ja. Ja. Godt. Og prøv at lave en middeltrav skråt igennem. Afkortning hernede. Ser din øgning og afkortning. Fint. Der skal afkortning. Ja. Der er det bare at komme ned om ham, ikke? Jeg tror ikke, du kan markere meget mere end det der. Nej, men meget flot ud. Lav en vold her. Ja. Lige at mærke stift og mærke, at han tager ryggen ordentligt med. Ja, så lige mærker ham ordentligt ind bagfra. Sådan. Finder ham fat. Der. Ja. Der. Godt. Ja. Må du lave en skridtovergang op til kortsiden, så en kort diagonal skråt igennem i fri skridt. Samlet skridt igen over på langsiden. Ja, det er der. Du kan selv være lidt bedre ned om i overgang. Så redde det. Ja.
Ja. Der. Afspændet, han slapper af. Det er fint. Ja. Her er din overgang igen. Nede den samlede skridt. Ja. Godt. Galop til højre. Fint der. Godt. Prøv lige at vise mig et par lange sider med fri galop og afkortning ved hjørnet. Ja. Det er fint op der, ja. Godt. Ja, hold i trykket. Ja, der kunne suget godt være bedre. Prøv lige igen. Ja. Rigtig. Og overgang. Yes. Kort bevægelse. Hold igennem. Skridt overgang. Galop til venstre. Ses. Lige måde. Yes. Godt. Og lige linje og galop venstre. Ja. Så et par øgninger i venstre galop. Ja. Ja, nemlig. Han holder suget hele vejen. Afkort, sæd. Ja. Lige gå ind og få fat i bagbenene, ikke? En gang mere. Og frem og øg. Ja. Ja, de kom igen. Godt igennem. Lidt overgang. Galop højre. Udvendt til siden. Fast. Ja. Godt. Flot. Højre galop. Nemlig. Af midterlinjen. Dernede fra parade vent. Tag frem. Ja. Godt. Krav. Yes. Mærk krav med dig. Yes. Venstre volte. Yes. Prøv lige at vende et par 8 meter volter ned ad langsiden en gang med tiden. Der på bæring i dem. Ja. Lidt bedre udefra lige ind og spænde i stilen lidt mere. Afslutningsvis godt. Hænger lidt i skulderen til at starte med. Forbereder baden bæring. Takten af ens hund. Ja. Sporingen er der. Ja. Bare lige et par stykker mere næste langside. Så har den udvendige skulder ærlig i din vending. Ja. Størrelsen er fin. Ja, det er godt. Udvendigt trækker med. Ja. Giver dig. Ikke slipper kontakten og sætter op i skub. Ja, det er godt. Det var lidt ud af volden. Der var lige ved at dø lidt der. Ja. Prøv så at lave en 8 meter volte her cirka andet bogstav, hvor det vil være. Så trapper sædet godt igennem. Bæring. Ja. Sædet. Brug for meget stemme. Skulderen på plads. Det er godt. Ind. Og så udvendigt sædeben. Løsgørende indvendigt. Bøjning igennem hele kroppen. Ja. Så et par 8 meter volter igen.
Sådan, ja. Yes. Ja, lige nøjagtigt. Lidt fint styrende. Ikke forbøje ham rundt i vold. Ja. Tager vi lige 8 meter vold herover trappesæden også. Her, ja, kom. Der er meget mindre på i dag, synes jeg. Ja, det ser fint ud der. Taverne er skråt. Ja, lige er der. Yes. Bæring udvendig. Kom lidt voldsomt i tempoet ind. Ja. Forbereder de bolden. Skulderen. Ja. Holder den bøjning. Holder bøjning. Ja. Rigtig. Og balancen bare. Bare på traven. Kæderne. Yes. Parade på kortsiden. 6 trin tilbage. Træd ind. Lidt tilbage. Lidt tilbage. Sådan. Sådan. Lad lige trappe. Og så lige ride ind i gang mere. Forbered lidt mere, du har følelse lidt mere af at have styr på bagben. Halvparade bedre udefra. Ja. Færd ind. Ja. Ja. Vend tilbage igen. Og så lige lidt ret igen. Ja, vend. Ja. Og lige vend til forben. Ja, godt.